Møbelhuset i Gladsaxe har et bredt udvalg af moderne og klassiske designermøbler. Blandt andet kan du i butikken se en flot Fritz Hansen-afdeling, et bredt udvalg af afpingssenge, et stort udvalg af belysning og tekstiler, samt skiftende udstillinger i vores 1500 kvadratmeter store showroom. Huset indeholder også vores store varelager med tilknyttede fragtmænd, der nemt og hurtigt kan levere møbler lige til din hoveddør. Besøg os i dag i Søborg og mød vores dygtige indretningsarkitekter og salgsassistenter, eller besøg vores webshop og bliv inspireret til dit næste møbelkøb.